Hallo? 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 Prøv at spørge, hvem der hjemme i Jylland. Kæft, det er fedt at køre bøger. 4 dage med havearbejde. Hold kæft, det er fedt. Hold nu kæft, du kan få Morgan og Cola. Eller Morgan og Cola med is. Kæft, jeg laver en god Morgan og Cola. Ja! Det er sådan set fedt nok. Morgan og Cola. Eller Morgan og Cola med is. Morgan og Cola. Eller Morgan og Cola med is. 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 Morgan og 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 Cola. Ja!